I 2011 fik jeg en snak med Thorkild Simonsen om alt det andre ikke spørger om. I udsendelsen Mit Livs Historie fortæller Thorkild Simonsen blandt andet om hans tanker omkring døden. Her udpluk fra udsendelsen, som kan ses i fuld længde på tvaarhus.dk. Fortalte dine forældre dig baggrunden for dit navn? Ja, både og. Altså, det var jo også noget med, at det skulle være et nordisk navn. Og det er jo ret pudsigt det her med Thors Hammer, eller helt de gamle guder og alt det der. Altså, mine forældre var jo indre mission, og alligevel har jeg undret mig over, at de var så begejstrede for at få et såkaldt nordisk navn, eller et, der havde tilknytning til gammel nordisk kultur. Men det var min fars vilje, der kom igennem på det punkt. Kan du lide dit navn? Ja, altså nu, man vender sig jo til sådan et navn, selvom der er ikke mange, der hedder det. Men jeg blev drillet. Altså det her med, at jeg var rødhåret og rødtøjt og sådan noget, det mobben der, det kunne jeg ikke lide. Og det tror jeg var medvirkende til, at jeg ikke tog reeksamen, hvad alle mine søskende har gjort. Jeg gik ud af fjerde mellem, og der var jeg 7 dage før jeg blev 15 år. Og så kom jeg i malelærer. Så jeg var jo altså udlært maler, inden jeg var 19 år, og det er jo ikke ret mange, der er. Men jeg var i og for sig glad ved at være maler, og det var nok malingen, der ikke var så glad med mig, fordi jeg fik sådan vabler op af armen og af mig med hovedpine og sådan noget. Så de sagde læreren, du må forlade det der, alt det skidt, du går der i, det kan du ikke holde til. Nå, men det var der, jeg tog til Læsø i weekenden, og det var nok der, vi blev forlovet. Det var i hvert fald der, jeg købte den ring, jeg har her. Den er købt der i 52 i Jørgen. Og hvor var det? Hassings ringe vil lykke bringe, tror jeg, de hed. Ja, det har den nu. Jeg ved ikke, der står noget i den. Jo, der står altså navnet i den. Må ikke, der står datoen, og det er nok slidt væk. Der står et nu. Den er altså fra 52. Så det må jo på det tidspunkt, jeg har fri der på Læsø, det må jo være i februar måned 52. Hvad den største oplevelse været som borgmester i år? Det var at komme igennem med det musikhus. Altså, da jeg startede med det sammen med Olof P. Christensen og en række velvillige byrådsmedlemmer, ikke alle i min gruppe, men der var et flertal, og så sådan en som Inger Lillelund, Bjarne Ørum senere hen, og før også de to kommunister, Gurli Madsen og var der i høj grad Ivre, hvorimod venstrefløjen i øvrigt var modstander. Har man egentlig nået alt det, man ville i sin tilbage? Nej, det har jeg tit tænkt på. Jeg har i hvert fald forberedt det, du taler om, synes jeg rimelig godt. Sådan at jeg alt står ved papiret klar om, jeg har købt gravsted, jeg har købt sten på den sten, der skal ligge på graven. Og jeg har også entreret med en bedemand. Hvad skal vi så slutte udsendelsen med at sige, at vi ønsker? Nej, men man skal da ønske, at hver dag, man står op, så har man det godt. Og en skøn dag står man så ikke op. Og hvis jeg skulle ønske noget, så ville jeg da håbe, at jeg dør sådan bare lige bum, færdig. Altså, det er jo ikke sjovt, at skal det ikke syg i mange år i en ting. Det tror jeg vil være meget, meget ked af. Så selvom det er hårdt for efterladte, at man dør pludselig, så er det alligevel for den, der skal dø, og en skånsom form for dø, efter min mening. Men det er svært at have nogen mening om døden, men det tror jeg, det er. Nu læser man jo samtidig om nogen, det er nogen, man læser nu her, nogen, der bliver vækket til liv igen, og så er de skældt ud og siger, hvorfor vækker dem til liv? Jeg havde det lige så godt, nu var jeg død, var der en, der skrev i avisen for den dag. Om det så er rigtigt eller ej, det ved jeg ikke, men men man er i hvert fald begyndt at være med at sætte hjertemaskiner op på plejehjem, for der er jo nogle af dem, der har bedre at dø, end at blive vækket til liv igen. Og jeg vil heller ikke, hvis man er sådan ved at blive lige en helt grøntsag og ikke kan noget som helst, eller være dement, så tror jeg, livet, så er der ikke noget i livet. Og det er der heller ikke for ens efterladte. Altså, man er jo en helt anden person, hvis man er dement, sådan har jeg da forstået det. Så skal man slutte af med noget, så må det være. Jeg håber, at man har det godt lige til, man skal dø. Det tror jeg også sige. Hvor længe det så skal vare, inden man skal dø. Og så tror jeg nok, jeg vil have bedst af, at det er mig, der lever kortest, i forhold til, at det er min kone, der lever længst. Jeg tror, jeg vil have svært ved at være alene.
Og min kone har lidt ved det, men jeg tror, hun er bedre til det, end jeg er. Det tror jeg. Men hun er også 3 år yngre, så det kan da godt være, at hun gør det.